Lige inden vi går i gang med videoen, vil jeg lige hurtigt sige, jeg der så sidste episode, I vil vide, at på offensiv midt, havde jeg faktisk købt, Valdivia i sidste episode. I den her episode, der jeg startede med at optage, jeg ved ikke hvorfor, men jeg startede åbenbart med Fardy, jeg sendte på offensiv midt. Og det, jeg havde fuldstændig glemt, at jeg havde købt Valdivia, det vil sige, at jeg spiller faktisk hele den her episode med Fardy på offensiv midt, selvom han burde være, simpelthen burde være Valdivia, der var deroppe. Det er bare lige så ved det, så I ikke bliver forvirret og siger, hey, var han ikke opgraderet sidste kamp? Eller sidste gang? Jo, det blev han. Det bliver faktisk sådan, at jeg faktisk opgraderer ham alligevel til sidste episode til Valdivia, så ja. Det skal nok ordne sig det hele, det er bare lige så, I ved det i hvert fald. Men yes, nyd videoen. Hvad så alle sammen? Velkommen til Krause FIFA, og velkommen til episode 3 af min Panther Road to Glory serie. Og vi kan så se holdet her igen, som vi så i slutningen af sidste episode. Det begynder altså at ligne en lille smule, nu vil jeg få lidt sølvspiller ind også, og så videre selvfølgelig. Vi kan se Panthers rekord her, 7 kampe, 12 mål, 1 assist. Det er godkendt i hvert fald, så yes. Vi skal sådan set bare ind i næste kamp med det samme. Her ser vi så hans hold, og igen, endnu der starter team, det er faktisk overraskende. Vi kun møder starter teams, men altså, I'll take it. Sådan der. Pato er afsted. Jeg ved ikke, hvad fanden han lavede der. Ej, hvorfor er det, han ikke skal gøre det der, mand? Pato. Oi, oi, han har i turen. Ja, tak. 1-0 til os. Pato med kassen. Sådan der. Så er det Pato afsted igen. Oi. Sætter hele forsvaret i der, faktisk. Kom så. Ja, tak. 2-0 til os, Pato. Wesley? Nå, okay, what the fuck. Pato! Ja tak, hat-trick af Pato. Please, bare sig ham, jeg ikke quitter, fordi så... Okay. Det er vildt det der, det er eddermame en vild bold. Skal der løbes? Indover, hvem har vi der? Ja tak. Var det Farias? Det tror jeg det var. Genialt mål. Genialt mål. 4-0 til os. Alrighty then. Ja okay, han gik ud af kampen. jeg sad altså til at ruse ham for ikke at gå ud af kampen, men det gjorde han så. Men yes, det blev da til et hat-trick af Prato, så ja, det er fint nok. Yes, lad os komme ud og få nogle opgraderinger på holdet med det samme. Således, det bliver til 3 kasser af Pato, hvilket vil sige 3 opgraderinger. Vi har altså valgt at opgradere vores højre bak her, Lion. Og så har vi opgraderet vores målmand, Wilson her. Og sidst men ikke mindst har vi opgraderet vores venstre ving. Og så har vi sat Kaiubi ind på holdet, som faktisk er rigtig, rigtig, rigtig god. Ærligt selvfølgelig, han ikke har de 4 stjerner skills, ligesom... hvad hedder han? Ham vi havde før. Wesley, ja. Men sådan er det jo. Så yes, lad os bare komme ind i næste kamp med det samme. Yes, her ser vi så hans hold. Okay, ham er så, han har det mindste stadig dårlig kemi, men lidt bedre spiller faktisk. Han har faktisk Diego Costa lånt op foran. Så yes, det bliver spændende at se, hvordan det kommer til at gå. Yes, her ser vi så hans hold. Stille og roligt goal team. Han har faktisk nogle okay spillere. Han har faktisk... Godt kemi op foran også Lorente og Immobile. Så han Kroos på defensive midter, eller på midtbane også, som han har lånt, så yes. Lad os komme i gang. Oj, Pato, frit mål. Ja tak, jeg ved ikke hvad fanden han lavede med sin målmand der, men fedt. 1-0 til os, woo. What? Hvad? Hvad? Straffe? Hvad? For hvad? Nej, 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 hvad? What? The fuck? Og så tager jeg den ikke, fordi han går til siden. Oh my fucking god. Jeg kaster mig til den rigtige side af det hele, altså. Well. Amen. Så er der ikke frisbak der, okay. Så er der ikke nogen, der trækker offside'en der, okay. Oh my god. Come on, Kaiubi. Oh my god. Come on! Kom nu!
What the fuck, er det der en joke? Ja, tak. Oh my god. Ref! Sig mig hvad? Hvorfor får jeg aldrig et straffespark? Det var da utroligt, når 3000 også er der, give a shit. Men stadigvæk, det var da utroligt, ikke fik straffespark på den der. Par 2! Skyd for satan! Ja tak, hat-trick af par 2. Der var den der. Par 2, come on! What the fuck, hvordan kan han ikke score på den der? Oj, par 2! Ja tak, 4 kasser. Farias! Oj! Come on! Hvor det vildt! Hvor det vildt afsluttet det der, mand. Hold da kæft. Oj, Pato! Nu skal den være der. Nu skal den være der, Pato! What the fuck? Pato! Why you know 5 goals, man? Ah, well. Stadig 4 kasser. Rimelig... Rimelig kølig, faktisk. Og yes, we'll take it. 4 akvadanger. Let's go. Og således ser holdet altså ud. Vi kan se 4 opgraderinger blev det til. Så vi har altså opgraderet først vores centerback her. Kleber ser rigtig fint ud selvfølgelig. Det samme med vores centerback, Botello her. Så opgraderede vi vores to midtbanespillere også. Først Chico her, ser faktisk rigtig decent ud. Og god work rate til os. Og så opgraderede vi også Savas her. Så det ser meget godt ud det hele. Så yes, vi er selvfølgelig kun 2 mål fra egentlig at få et fuldt sølvhold. Så yes, lad os bare komme ind i tredje og sidste kamp i den her episode. Og her ser vi Sørens hold. Det er faktisk første gang i den her serie, vi møder et hold med fuld kemi. Oj, så er der en der. Chico, debutkampen, lægger den af til Sardias. Sardas, hvem var det der? Ja, det var vores, det var vores to debutanter. Vores ene center midt til den anden center midt. Klasse. Og 1-0 til os. Hvorfor er Patrick endnu? Come on. Ja tak, 2-0 til os. Oj, det er en vild aflevering. Pato, løb for satan. Hvorfor skyder du ikke, Pato? Skyd nu for satan. Ja, tak. Sygt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gjorde det der, men det gør jeg lige. Jeg ved ikke, hvad det er, der skulle tage for. Sådan der. Kabui! Marquinhos! Ja, tak. 4 til os. Oj. Pato, så er der kasse. Hvorfor er der ikke kasse for satan, Pato? Åh, Pato er træt. Fuck it. Løb, Pato. Løb. Fuck, han er også træt. Vi skal have Pato med. Ja tak, man. Ja tak. Skulle lige have den med. Yes, det blev til 2 kasser, Pato. Lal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 
Sådan, drenge og piger, således jeg holder sig ud ved slutningen af episode 3, så har vi altså fået et fuldt non-rare sølvhold. Vi kan altså se, at vi fik opgraderet to spillere, først vores en centerback her, Wilson, og offensiv midt Valdivia der. Så det ser jo bare perfekt ud, Valdivia siger, okay, vi er faktisk glæder til at prøve ham. Og nu begynder der sådan mere eller mindre, og nu kan man sige, at der sker noget i hvert fald, for nu kommer de der rare sølvspillere, der faktisk kan være rigtig gode, og så kommer guldspillerne selvfølgelig bag til, som det bliver rigtig godt i hvert fald, lad os bare sige det sådan. Så ja, der synes jeg, det er for den episode her, så det er det rigtig, at jeg siger, at tusind tak, fordi I ser med alle sammen. Husk at like videoen, hvis du nød den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.